Birgit og jeg havde i flere år gerne ville arbejde sammen. Og det skulle være med den menneskelige stemme som udgangspunkt. Vi ville gerne afprøve stemmens grænser, gå til yderligheder, lege med stemmens muligheder. Ja, og det skulle være i Boesdalspyramiden med sin fantastiske akustik, og det rum er jo magisk altså. Og det er jo et instrument i sig selv. Og jeg ville så gerne komponere musik til det rum. Vi vidste med det samme, vi havde fundet vores stof. Vi gav vores projekt navnet Klint. Lagene i Stevns Klint består af millioner af års aflejringer. Og et af lagene, et tyndt, gråt lag, kaldes for fiskelæret. I det ligger der en katastrofe gemt, som er 66 millioner år gammel. Meteornedslaget, som udryddede mere end halvdelen af verdens dyre- og planteliv, blandt andet dinosaurerne. Her på Stevns står man bogstaveligt talt i øjenhøjde med en omvæltning i jordens historie. Og det er det, der gør Stevns Klint til verdensarv. Den første linje skrev nærmest sig selv. Lag på lag på lag på lag på lag. Kridt på lag Flint. på lag Kridt. på lag. Flint. Men jeg var jo helt klar over, at der lå en enorm viden til grund for, at vores klint havde fået den fornemme placering. Når UNESCO har udnævnt Stevns Klint til verdensarv, så er det, fordi den rummer en historie, som er vigtig for alle mennesker. Og hvis man fortæller en historie til alle mennesker, så er det vigtigt at bruge mange sprog og mange forskellige virkemidler. Da jeg blev præsenteret første gang for Klint, så jeg nogle folk, som virkelig gik ned i den naturvidenskabelige historie. Men de gjorde det med deres egne virkemidler, med deres eget sprog, med musik, med poesi, med lyd, med drama. Så jeg var helt overbevist om, at det her var nyt, det var spændende, og det ville jeg rigtig gerne støtte. Tove var primus motor i processen, der førte til, at Stevns Klint kom på UNESCO's verdensarvsliste. Fakta om algers skeletter, om meteornedslag og om kalkstrukturer, det blev til ordbilleder, dynamik og sprogrytmer. Pyramiden i Boesdal blev bygget i 1967 til at opbevare tørret, knust landbrugskalk. Og vi skulle sikre os, at vi måtte have lov til at bruge pyramiden. I forbindelse med verdensarvsudnævnelsen osv. kom det her fantastiske Klint-projekt jo til syne, og da vi blev kontaktet i forhold til at samarbejde omkring det, så var vi jo helt med fra starten. Og det har været et fantastisk samarbejde. Det er virkelig lykkedes at skabe en forestilling, som til fulde opfyldte vores formål, og mere til faktisk. Før jeg sådan for alvor havde besluttet mig til, hvordan Stevns Klint skulle blive til musik,
Så mødte jeg tilfældigt Niels Skovsbo til en fest, og jeg fortalte om projektet Klint. Og så siger han, jamen jeg er speciale i kalk. Da jeg hørte ham fortælle om, hvordan de med deres geologhamre banker på de forskellige lag, og på den måde ud fra klangen kan bestemme noget om hårdhed og kalkens alder osv., så fik jeg så inspirationen til, det her den er. Hvor man mener, at iridium kommer fra selve betonmaterialet. Ja. Og det var faktisk hernede, eller et af de få steder, hvor man tog ned og har dokumenteret iridium bedst, det er nede på det her niveau. Lige her? Ja, lige her. Så det er også det, en af grundene faktisk til, at man har det her sted her er helt unikt på jorden, det er, at det har det her meget markante, abrupte skift imellem de to hvide lag. Og det eneste, der vidner om, at vi egentlig har haft det her masseuddøende på krititergrænsen, det store meteornedslag, det er den her sorte streg, den der, som man siger. Her har sat naturen simpelthen sat sin blyantstreg og sagt, jamen for neden har vi en ting, og for oven har vi noget helt andet. Og det blev starten på et fantastisk samarbejde med Niels Skovsbo og Morten Juler fra GEUS. Så prøver vi at slå hernede på første... Og det viste sig så, at hver lag havde sine toner, og det blev så dogmet til selve kompositionen. Ja, det lyder lidt som om der er sprækker hernede. Vi skal prøve at slå her. På den måde vil jeg simpelthen indspille, optage alle de klange, alle de lyde, der kommer fra de her slag, og så vil jeg tonificere Stevns Klint. Så kom turen til at gå i studiet og analysere alt det materiale, vi havde samlet sammen. Og der skulle vi blandt andet bruge toner fra selve klintens lag. Alle de lyde er blevet transformeret elektronisk i computeren og med synthesizer til et atmosfærisk klanglag, som binder hele forestillingen sammen. Og jeg besluttede mig for, at de toner og klange, der var specielt ved hver lag i klinten, skulle bestemme tonaliteten i hver sats i musikken. Da Lene Vestergaard ringede til mig og spurgte, om jeg havde lyst til at være med til at give musikforestillingen Klint en pædagogisk dimension, der var det nemt at sige ja. Fordi både Lene Vestergaard, Birgit Lykke og Tove Damholt var jo sprudlende af begejstring omkring det her emne. Og som teaterpædagog og kunstpædagog, så er det vigtigt, at der er en god historie, og at der er nogen, der brænder for at formidle det. Så var der heldigvis også en naturvejleder, som ville være med på ideen. Som naturvejleder, der har det været rigtig inspirerende at være med i Klint for børn. Jeg har jo gennem mange år formidlet Stevns Klint, geologien, naturen herude. Nu har vi så i projekt Klint koblet kunstnere, og vi har brugt de her læringsprocesser fra æstetikken og kunstens verden. Og det er helt sikkert, at den her kombination har givet en rigtig spændende oplevelse for børn, der jeg tror, der har lært sig som blivende læring. Fordi de her 3 hukommelser er i spil. Børnene, de har oplevet, de har gjort, de har handlet på det, og de har også forstået det sådan rent intellektuelt. I projektet der fik vi alle 4. klasserne fra 2 store skoler i Stevns Kommune til at samle ting ved klinten, til at gå tur ved klinten, til at røre ved klinten og nærmest smage på klinten. Og det havde slet ikke kunne lade sig gøre, hvis ikke vi havde fået en flot bevilling fra Nordea-fonden. Og fordi vi fik de penge, så kunne det også lade sig gøre at lave et stort dokumentaristisk materiale og et undervisningsmateriale, som vi er rigtig stolte af. Vi skulle have økonomi til fagfolk på alle centrale poster. Tekst, komposition, iscenesættelse, lyd, lys, projektledelse. Og vi ville have professionelle sangere til solistopgaverne. Vi var også klar over, at der skulle professionel PR og annoncering til for at få publikum til at rejse til en lille provinsby og finde ud i et nedlagt kalkbrud fjernt fra hovedvejen. Når
Natur-, Fritid- og Kulturudvalget i Stevns Kommune valgte at støtte Klint med et ikke helt ubetydeligt beløb, så var det jo fordi, vi skal formidle den verdensarv, som vi har været så heldige at få. Og den skal vi ikke bare sådan have i det stille, den skal ud til folk. Og der var Klint jo, kunne vi se i ansøgningen, noget af det, der virkelig formåede at få det bredt ud til en masse mennesker. Men der var stadig lang vej. Vi startede en charmeoffensiv over for de lokale erhvervsdrivende og mødte en utrolig velvilje. Stevns Stillaser, Skrøders Tømmerfirma og Holthus Savværk. Tækkefirmaet Adamsen, Løjes Elservice, Kalk AS og Faxe Kalkbrud bidrog med forskellige ting til Klint. Det gjorde smedeværkstedet Stantec også. Og da jeg hørte om det første gang, så tænkte jeg, hvad er det? Kan man nu skildre Klinten i musik og lyd og lys? Det kunne man, og det gjorde, at jeg blev meget interesseret i at deltage. Det her med Klint, det var jo bare en jernplade. Men jeg må nok sige, en jernplade. Det er ikke bare en jernplade, fordi jeg er dybt imponeret over, at man kan få så meget lyd og så mange forskellige lyde ud af en jernplade, der egentlig bare er hængt op i 2 snore. Der er slet ingen tvivl om, at når man bliver verdensarv, så kommer man virkelig på verdenskortet. Noget af det, vi rigtig gerne ville opnå med partnerprogrammet, var at folde den her effekt af verdensarven ud, så den ikke bare handler om Klinten, men også om det samfund og de mennesker, som er engageret i Klinten. Da vi så begyndte at kigge alle de her ansøgninger til partnerprogrammet igennem, så var der jo en, som sprang lidt i øjnene, og det var Klint, den musikdramatiske forestilling, som på alle måder for det første tog udgangspunkt i kernefortællingen i den videnskabelige historie omkring Klinten, bandt hele samfundet sammen omkring det, tog alle de her forskellige mange aktører og fik knyttet sammen. Og så også fysisk fandt sted på Klinten. Det kunne næsten ikke blive bedre, vel? Jeg havde regnet med, at det ville være let at finde korsangere fra de mange kor på Stevns. Det viste sig ikke at være så let. Men da vi fik kommunikeret det geologfaglige grundlag for musikken, så skete der noget. Og det var nogle helt særlige sangere, der meldte sig. Geologer, der samtidig sang i kor, og naturentusiaster, som også sang forskellige steder. Og de tog andre med sig fra de kor, de nu sang i. Jeg mødte Jane Christoffersen. Hun spurgte, om jeg havde lyst til at være en del af koret. Jeg sagde til hende, du må være vanvittig. Jeg kan ikke synge. Vel kan du så, sagde hun. Og det skulle jeg nok klare. Langsomt blev Klintkoret til. Som amatørsanger, nu har jeg sunget i rigtig mange år, har det været spændende at arbejde sammen med professionelle. Jeg synes, det har været et projekt, der viste, at rigtig mange ting kan lade sig gøre. Erfarne og nybegyndere i skønsom blanding med det fællestræk, at de turde kaste sig ud i de eksperimenter, Birgit udsatte dem for. Lyden af kokolitalger, slubrende bløddyr med meget mere. I løbet af mit arbejde med kompositionen, så blev det pludselig klart for mig, at Lenes tekst kaldte på egentlige korsatser. Jeg havde regnet med jeg havde arbejdet med at skabe rammer for improvisationer med koret. Det gik op for mig, at teksten kaldte på en fast form. Hver lag i Stevns Klint fik sin sats i musikken. Det vil sige, det bløde skrivekridt, kokolitlaget, fik en sats, fiskeleret fik sin egen sats, bryozokalken blev så tredje sats.
Jeg besluttede, at det var hele Stevns Klint, som skulle være et kæmpe partitur. For eksempel flintebåndenes bevægelser, dem overførte jeg direkte til nodepapiret, sådan så at de her spring udgjorde melodier. Også var jeg inspireret af for eksempel sneglelaget, sericiumlaget og sneglens form, og den overførte jeg også direkte til nodepapiret, sådan så at de punkter, der rører nodelinjerne, udgjorde så melodien, og der komponerede jeg så et lille 4-stemmigt snegleværk i langsom adstadigt tempo. Og det skulle jo så også formidles, de her korværker, til sangerne. Og jeg har dirigeret big bands og slagtøj og mindre orkestersammenhænge. Men jeg havde ikke prøvet at forme en korklang. Jeg havde ikke prøvet at stå foran et kor før og sætte ind og dirigere, og det krævede en erfaren kordirigent. Det var faktisk en stor glæde for mig, da jeg i forbindelse med, at jeg har fået nyt job som organist ved Store Heddinge Kirke her på 1. april i 2016, fik en henvendelse fra nogle af korsangerne, der var med i mit kantori dernede, som også er med i Klint. Og de kom og spurgte mig, om jeg kunne være interesseret i at være med i Klint og dirigere dem, og i hvert fald lave noget korprøve med dem. I det man havde fundet ud af, at der nok var lidt udfordringer med at få kor til at hænge rigtigt sammen. Jeg havde set et lille klip på YouTube, så jeg var lidt forberedt, uden jeg overhovedet anede, hvad det handlede om. Og jeg har været rigtig glad for, at jeg har sagt ja til at gå ind i det her projekt, for det har virkelig været spændende at være med i. Min opgave, både som forfatter og iscenesætter, var nu at finde en logik, en sammenhængende idé for, hvordan vi skulle fortælle den svimlende historie om 2 geologiske aldre og den katastrofe, der adskilte dem. Pyramidens form gav mig ideen. Det krebsdyr, der hedder en rur, har en kegleform, der minder om pyramiden. Og så har ruren eksisteret i flere 100 millioner år. Og den lever stadig. Jeg gjorde ruren til fortæller. Vidnet, der har oplevet det hele. Stilladstårnet i midten af bygningen og publikum blev til rurens inderste. Jeg. En rur. Uden for de andre. Ruren og pyramiden gav Birgit inspiration til at tegne vores logo. Birgit og jeg havde en vision om at bruge pyramidens inderside som skærm for projektioner. Publikum skulle sidde i cirkler med ryggen mod midten og se ud mod periferien og op på det enorme loft. Vi ville gerne have, at sangerne skulle fremstille mikrober og støvkorn blandt de milliarder og er der milliarder af partikler, der formede de forskellige geologiske lag. Vi ville gerne skjule al teknikken inde i stilladset og alligevel kunne se ud. Så stiller vi et stillads op i midten, som er 10 meter højt. Og det vil vi gerne have dækket med lagenstrimler. Helt op på toppen og helt lidt på. Cirka 5 kilometer lagenstrimler fik vi fremstillet af slidte lagener, som vi fik fra dampvaskeriet. Helt fra start var det utrolig vigtigt for mig, at Stevns Klint blev sanseliggjort.
Og derfor var det fuldstændig fantastisk, da lysdesigner Pernille Plantner involverede 4 store, kæmpe lysprojektorer, der kunne blæse simpelthen lys på hele pyramidens tagkonstruktion. Og det gav så ideen til, at jeg kunne jo tegne nogle tegninger. Og det gjorde jeg så, tegnede en masse tegninger ud fra det blandt andet fantastiske materiale, vi havde fra GEOS. Fotos af kogolitter og bryozoer, og jeg sad selv og studerede mønstre og strukturer med min lille stereolup derhjemme. Og det tegnede jeg så, gav Pernille en masse tegninger, og hun fik så integreret det i lysdesignet, så man kan sige, at kunst og videnskab virkelig blev forenet i synergi. På et tidspunkt gik det op for mig, at det her det godt kunne gå hen og blive noget af en kulturel begivenhed på Stevns. Så jeg spurgte vores bestyrelse, om ikke Klint var noget, vi skulle gå ind i. Og det synes bestyrelsen heldigvis var en god idé. Og vi gik så ind og købte premieren. Til gengæld fik foreningen Klint gavn af vores billetsystem og vores netværk af scenehjælpere og publikum. Den lokale presse bakkede flot op. Ja, det lyder stort, men bliver det nu også til noget? Faktisk ret hurtigt så fik jeg en fornemmelse af, at det her, der var et eller andet her. Jeg har printet ud her, sådan nogle A4-ark, hvad vi har skrevet. Og for ligesom at der kommer noget opmærksomhed, også ude omkring, så bliver man jo nødt til at få noget omtale af det, også regionalt. Og vi er et regionalt medie. Vi dækker lokalt og regionalt. En af vores korsangere, Margot Donkersloot, viste sig at være en rigtig dygtig grafiker. Hun stod for layout til program, til plakat og til flyers. Da vi som virksomhed Kalk AS, vi så det store potentiale i selve projektet og den markedsføring, det havde betydning for selve lokalområdet og for os som virksomhed, så var det en naturlig del, at vi deltog med nogle kroner og øre til at få lavet et rigtig flot program til forestillingen, som var med til at underbygge og understrege kvaliteten i den forestilling, der blev gjort. Den fuldstændig tomme pyramide skulle omdannes til koncertsal eller teatersal med plads til 440 publikummer. 10 dage før premieren begyndte vi at stille ting op i pyramiden. Stillads, kalkblokke, jernplader, de store trækasser, teknik, stole og pyramiden kan ikke aflåses. Om morgenen, der tog jeg den her fine bluse på og lavede noget morgenmad til nattevagterne. Og så kørte jeg ned og oplevede den flotte morgenstemning, der er nede i kalkbruddet. I løbet af dagen, der kom der en masse mennesker forbi. Og så havde jeg mulighed for at fortælle om Klint, og jeg fortalte om verdensarven. Og jeg fortalte om det område, som jeg synes er et fantastisk flot område. Vi trak store veksler på koret og de mange frivillige. Vi spurgte ægteparret Kanneworf, om de ville sørge for mad til alle. Og det var så på den måde, vi kom ind i arbejdet med at sørge for, at folk ikke døde af sult. Og det var vigtigt for os, at ikke at komme i fronten, men at arbejde i baggrunden og støtte op omkring det der spændende projekt. Og vi fik lært noget om catering. Sultne var de heldigvis, og de var meget søde til at være taknemmelige for det, vi nu fandt på. Der skulle også være mulighed for publikum for at få noget at spise, før de skulle ind i den mørke pyramide og se forestilling.
Jamen, Klint var jo et fantastisk projekt, hvor vi lavede nogle piknikkur af lokale råvarer, og vi lavede jo næsten cirka 200, hvor de blev nyt i kalkbruget. I baren kunne man selvfølgelig købe verdensarvsøl fra Stevns Bryghus. Publikum stod i lange køer for at få tjekket deres billetter. De fleste havde tæpper og puder med. Selvom der er lunt udenfor, så er der altid køligt i pyramiden. Dybt koncentrerede korsangere finder deres pladser. Birgit står med sine klokker og skaller. Jesper regulerer på lyden af havet. Pernille sidder klar ved projektorerne. Solisterne går ind i stilladstårnet. Publikum er på plads. Klint kan begynde. Herfra. Her inde fra min skal. Her inde fra min skal forstår jeg verden, der flyder udenfor. Det var en helt unik oplevelse. Det må sige, det var meget fedt. Ja, Klint, det var et fantastisk arrangement, og det, som det ændrede for mig, det var simpelthen, at vi kan formidle verdensarven på en langt mere spændende måde. Vi så om, hvordan Klinten blev skabt og jorden. Jeg synes, det floteste, det var, at inde i pyramiden, der var der sådan nogle streger, der kom op af, og til sidst så kom det helt op i toppen. Hele den her event og opsætning gav os så meget omtale og satte os ind, løfter os op på et lidt højere niveau i forhold til kultur og kunst og historiefortælling.